Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Og jeg tror, vi er mange, der har haft det sådan, at nu må foråret godt snart komme. Men det er jo allerede godt i gang, også selvom det har været rigtig koldt. Nu er jeg glad for at sige velkommen til min gæst her i studiet, Annette Gren Nielsen. Du er farmaceut hos Sankt Nikolaj Apotek, og så er det jo til allergiker. Ja, sjovt nok. Lige det her forår. Godmorgen og velkommen til. Og vi talte ud før i regien om, jeg siger, men dermed foråret kommer sent. Du siger, ja, men det kan godt være, at græsset hjemme på min græsplæne ikke gror, når det er nattefrost, men solen er der, og det er nok til, at der kommer pollen, ikke? Jo, så er det allerede i fuld gang, og det har det været længe. Det startede med hassel allerede i februar, og nu er vi så i gang med birk, som er en af de rigtig voldsomme. Den er efterfulgt af græs, som er lidt mere. Den er også voldsom, den er lang. Men birk er en af dem, hvor det tager måske en måneds tid. Og så er den meget voldsom. Og den er altså i fuld gang allerede. Og der er jo de allergikere, som skulle jeg sige, hele livet har været hårdt ramt. Og de har nok lært, hvordan man skal gebære sig. Men så er der jo, jamen, som du selv ved, og nogen i min familie også, jo det her med folk, der sådan fra tid til anden lige mærker lidt ekstra allergisk reaktion. Man ved jo ikke helt, hvorfor det er. Men jeg ved, jamen, der har du også sådan snøftet lidt mere end normalt. Ja, det kan være på grund af vejret. Ja. Når det regner, så oplever de fleste, så går det meget godt. Men når solen begynder at skinne, så sender træerne, buskene, græs, blomsterne pollen ud i luften, og det er det, vi reagerer på. Men hvordan ved man, om man bare har snue, er forkølet, eller om det er en allergisk reaktion? Tit så begynder næsen at løbe med sådan noget klart sekret, hvor hvis du er forkølet, så starter det typisk med ondt i halsen, og så går det over i regulær snot, eller hvad skal man sige? det lyder så fint med klart sekret. Ja, sekret, ja. Det er ikke engang løgn. Altså, det er sådan vandigt, og øjnene begynder at klø, og mange får også klø op i ganen. Det kan være voldsomt ubehageligt. Ja. Det er sådan de typiske tegn på allergi, og så er det ikke noget, der sådan lige går over. Mange kan have det svært om morgenen, fordi de har ligget om natten og rodet rundt med hår, der er fyldt med pollen i dyner og puder, og så klør ens øjne helt enormt om morgenen. Og så når du kommer ud på cyklen, begynder næsen at løbe, og man nyser, og jamen, det hele det sander til. Og hvis det så havde været for mange 100 år siden, hvor du ikke var opfundet, så ville jeg have sagt, tak for det. Nu er vi jo så heldigvis i 2017, hvor der er en masse, man kan gøre ved det. I har en masse produkter, men der er også en masse, skulle til at sige, sund fornuft, altså husråd, ting, man kan gøre. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men inden da er der her den nye fra Taylor Swift og Zayn. Det er I Don't Wanna Live Forever. Klokken er 11 minutter over 8. Godmorgen. Sydfyns bedste morgenmusik, klokken blev 21 minutter over 8 sammen med Madonna og her Hung Up. Og jeg har fortsat besøg her i studiet af Annette Gren Nielsen fra Sankt Nikolaj Apotek. Og det er jo fordi, selvom foråret måske sådan i forhold til varme temperaturer lader vente lidt på sig, så har det været i gang i lang tid. Og når solen skinner, så kommer der jo altså pollen her og der alle vegne. Og lige nu er det birk, der er aller værst. Ja, det er det. Ja. Og det er jo en god idé at gå i gang tidligt med allergibehandlingen, fordi sådan en allergisk reaktion trætter kroppen helt enormt. Mange tror, det er allergimedicin, man bliver træt af. Det kan man også godt blive. Men typisk er det, fordi kroppen simpelthen arbejder på højtryk med den her allergi, så det trætter kroppen helt enormt. Så hvis man for eksempel er græsallergiker, så er det i virkeligheden altså nu nogle uger inden sæsonen går i gang, at man skal starte behandlingen? Ja, altså det er sådan, jeg vil sige, midt maj tidligst. Man går i gang med den behandling. Vi anbefaler, at man går i gang med en næsespray med lokal binyrebarkhormonbehandling i. Du sagde jo to ting, vi alligevel gør hold ved. Den første næsespray, jeg troede, man tog tabletter. Ja, det gør man ikke som første valg, fordi man som umiddelbart kan tage mange symptomer med en næsespray med stivet i. Den påvirker både øjne, næse og svælg i en omgang. Det, der er ved den virker ikke fra dag 1. Man skal lige have taget den et par dage, før den kommer op i gear. Og så er det en god idé at blive ved hele sæsonen med den her som basisbehandling. Der er selvfølgelig forskellige grader af allergi. Men hvis man har en, hvor kroppen reagerer voldsomt med næse og øjne og kløe i svælget, så er det en god idé med sådan en spray. Og så sagde du binyre. Bark-hormon. Ja. Og det synes jeg, det er der jo en del, der ikke er sådan helt glad ved dig, ikke? Jo. Når du bruger det lokalt i næsen, virker det kun lokalt. Og du har ikke et udviklet system for produktion af binyrebarkhormon i næsen. Det har du i kroppen. Så hvis du tager det systemisk via en tablet ned i kroppen, så påvirker du
kroppens egen produktion, og det er det, der har været lidt udskilt. Men når du tager det i næsen, så påvirker du ikke noget andet system. Så det kan man gøre. Der er mange, der tager det året rundt, uden problemer. Og så ved jeg, at det handler også om jo at være opmærksom på symptomerne, jo før man går i gang. Sådan er det jo med de fleste ting i øvrigt, men jo før man går i gang med at behandle, jo nemmere og mindre træt bliver man, ikke? Jo, lige præcis. Du kan opleve fuldstændig symptomfrihed, hvis du går i gang med en næsespray, tager nogle øjendrupper ved siden af, de dage, hvor det er nødvendigt, altså efter behov, og så kan du også godt tage en tablet efter behov. Nu taler vi høfeber her, men hvis du for eksempel har allergi over for en kat, og du skal hjem og besøge en kat, så er det selvfølgelig oplagt med en tablet. Der skal du ikke gå i gang med en næsespray. Men foråret er her, og det er altså allergier og høfeber, vi taler om. Og så ved jeg også, der er sådan en del, man kan gøre selv, altså egen omsorg og forebyggelse, og så også sørge for, at man i virkeligheden ikke bliver så udsat for at blive for pollen på sig. Men det skal vi tale mere om lige efter Lost Frequencies, og her Reality. Det var Lost Frequencies her med Reality. Jeg fortsat besøger i studiet af Anette Gren Nielsen fra Sankt Nikolaj Apotek. Og det er jo lige netop nu, I har en masse kunder, der kommer og snøfter og hakker og stønner. Og selvom foråret jo altså sådan rent temperaturmæssigt ikke har vist sit allerbedste nu, ja, så er allergierne jo godt i gang. Der er masser af pollen. Og som vi talte om før, så er det altså birk lige nu, og græs er sådan det næste, der kommer. Men udover der selvfølgelig er noget, man kan gøre for at behandle efter, så er der også noget, man kan gøre for ikke at blive så ramt af allergien, ikke? Jo. Selvfølgelig er det godt at få styr på sine symptomer, og hvis du er hårdt ramt, er medicin nok den rigtige vej at gå. Men du kan gøre det at tage et bad, inden du går i seng, fordi der har du været ude hele dagen og fået pollen i håret, og for at du ikke ligger og gnider rundt i det om natten, så er det godt at skylle det ud. Så råder vi også folk til ikke at lufte tøj udenfor, og lufte ud om natten, når det er blevet mørkt, fordi der er ikke så mange pollen i luften. Det kan også være en god idé at cykle med solbriller eller cykle med briller på, for ikke at få pollen direkte ind i øjnene, når du cykler. Ej, det er altså guldkorn, det der kommer, ja, her. Simpelthen. Det er det. Men vi gør jo meget ud af at spørge folk ind til symptomerne, når de kommer ned på apoteket, fordi der er mange forskellige måder, at den her allergi viser sig på. Og det er jo forskelligt, hvordan folk de ønsker at tage medicin, og hvordan vi så kan rådgive dem. Jeg synes, altså, det er en god idé, det du siger med at gå i bad inden, så man får skyllet lidt af, man lige har fået præcis på sig i livet. Og så det der med at lufte ud. Altså, det er jo, det har man jo tendens til måske, specielt når det begynder at blive varmere, så ja, have åbnet døre og vinduer og sige, så egentlig har det lukket så om aftenen om natten, når der ikke er så meget pollen, det er der, man giver så den så det der, ja. Og så hvis du har en trampolin i haven, så er det heller ikke det smarteste lige at hoppe op på den og give den en ordentlig tur, fordi der kan ligge rigtig meget pollen på sådan en. Det er sådan en pollenopsamler. Det er det, ja. Men hvis man så er så hårdt ramt, selvom man passer på, at det, altså, livet bliver surt og tvært, og det klører i ganen, så man er ved at blive skør, jamen så er der jo en masse, man kan gøre, som vi talte om før, jamen så er det jo ikke nødvendigvis tabletter, der skal til. Måske kan man klare den med næsespray. Ja, lige præcis. Gå i gang tidligt. Fortsæt behandlingen, så det ikke kun er til symptomer, fordi der er kroppen allerede træt. Så hvis du vil undgå den der træthed, så er det en god idé at være i behandling hele tiden i den periode, hvor pollen er der. Og så ved jeg, at I hos Sankt Nikolaj Apotek er en masse farmaceuter, som kender en masse af de der produkter, og som har talt med tusindvis af kunder, som har haft symptomer og kender til det. Der kan man komme ned hos jer og få god råd og vejledning. Det kan man i hvert fald. Jeg vil gerne have lov at sige tusind tak, fordi du kom. Jeg synes, det var nogle rigtig gode idéer, det der med at lige gå i bad inden og så lufte ud om natten. Og det der med solbrillen, når man cykler, for det er rigtig tit, når man kommer efter sådan en cykeltur, man er sådan helt, det står ud af øjnene. Jeps. Tusind tak for at og have et godt tak. Tak, lige måde. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.